Hej så, kendt for bekendt med DMT 2004. Det er sådan et lille fin multimeter her, der egentlig virker rigtig fint til langt de fleste opgaver som amatørelektronik person. Kommer med nogle testleads her. Det der altid er vigtigt, det er at få den sorte her i midten i Common. Bum. Der. Sådan set den eneste årsag til at bruge den her der herover er til strømmåling. Det vil sige, at hvis du er over i det her mode herover, og så lad os bare sætte den i her. Og vi skal lige have den her kappen af beskyttelseskappen. Og så måler man simpelthen inde i strømvejen, bum, altså som en del af kredsløbet, kan du måle strømmen. Men mest af alt vil I få brug for at have den herover, hvor det er, man kan måle spændinger i volt, og det kan vi så måle i både DC, det er jo DC her, og så i AC, som er heroppe. Og der er lys i displayet her som default, altså lige fra starten af. Og det kan slukkes for der. Der er data hold, det vil sige, at hvis der lige er en lynhurtig værdi, så kan du lige trykke den for at gemme den værdi, så du ikke behøver at huske på, hvor det var henne. Der er gennemgangstest hernede til at måle, sådan at hvis det ikke er nemt at så kigge på multimeteret, imens at du arbejder med det, at du kan sætte den i den mode. Og måling, så kommer den her. Og der vil vi jo typisk bruge den allernederste, når vi snakker om højttaler, ned i 200 ohm op til 200 ohm. Og så er det jo, at vi kan måle gennemgang, have den til at vende den her vej, så vi ikke accelererer med svingspolen. 6,7 i det, der hedder DCR, Direct Current Resistance, og en batteritester der, så du lige kan måle på polerne på et batteri. Lad os lige tage det en gang her. Der er en 9 volts batteri, sætter den til 9 volt, og så på, sådan der, den viser 9,5 volt cirka der, 9,55. Så det er meget sødt lille batteri, multimeter, god til rigtig mange opgaver, specielt på amatørplan, og det kan holde til lidt, og det kommer med batteri allerede i kassen installeret. Kendt for bekendt med DMT 2004. Kan I have det godt.